det var varmt. Ja. Solen har lagt sig ned, så det okay. Men det var sgu varmt i starten, synes jeg. Lad os lige vente til tæt. Spiller. Den green. Den kan du tage med brystet. Det mener jeg. Der er ingen grund til, at du går op og skal lave en eller anden gøjl. Ramte du den lige præcis, som du gerne vil? Ja, den ligger lige her. Hvis du tager skidt, prøv lige sådan her. I stedet for at gøre sådan her.
så vil du godt lige lyde. Bare lige gør sådan her. Just, han kan sagt, der er ingen grund til, at han bøjer sig ned. Just kan ikke se, men han er dårlig.